Ja. Men man får en anden fornemmelse af det. Ja, så det er godt. Ja, vi snakkes ved i morgen. Hej hej. Hvorfor kommer du først hjem nu? Jeg havde travlt på jobbet, desværre. Men hvis I kigger på familiekalenderen, så kan I også godt se, at der er 3 minutter til, at vi faktisk stadigvæk kan nå alting, så det passer helt fint. Hvorfor skal du altid være så punktlig? Men jeg har jo bare sådan et travlt program, så det er bare nemmere på den måde. Jamen, det er jo vigtigt at spise aftensmad med familien. Mor! Hvad har vi aftalt? Vi skal ikke have mobiler ved bordet. Ja, jeg beklager meget. Det er en vigtig situation på jobbet. Skal vi ikke tage børnene med til Egeskov i weekenden? Så kan vi opleve noget kulturelt. Jo, det lyder som en god idé. Lad mig lige tjekke kalenderen. Ja, jeg kan klemme jer ind lørdag kl. 15. Skal du handle? Ja. Okay. Du skal altså huske at sætte pris på din fritid. Det gør jeg også, skat. Meget travlt. Skal vi ikke en dag tage med børnene til Egeskov Marked? Nej. Den tager vi om. Ja, okay.